Så er vi kommet til København, hvor vi skal ind og overvære TV-prisen 2017. Så er vi kommet hjem for TV-prisen af. Desværre vandt vi ikke noget i den her gang, så vi må eventuelt prøve at se, om vi kan blive nomineret igen en anden gang. Men vi kan også samtidig fortælle, at det er besluttet, at vi skal lave en sæson mere på TV2 med vores tv-programmer. Så der skulle meget gerne komme her til næste forår nogle nye programmer med os på TV2.